En historie om den gamle kriminelle herre fra Lønstrup. Sidste års bedste i går. Rusefest. Den gamle mand sad 30 år i fængsel, følte, at nu var det nok. Han havde røvet dansk mad, men hans alibi er revnet. Denne episke historie begyndte 19. juli 1963. Hans kvinde havde giftet sig igen med en sådan mand. Vil du sige, hvordan det gør, når du rådet med en gammel mand?